Velkommen til Spise i Krise. Det er lort det hele. Det er lort. Så vi har tænkt os, at i dag skal vi hygge os i stedet for. Lige i øjeblikket har du al den tid i hele verden, fordi dine børn gør alligevel, at du ikke kan koncentrere dig om dit hjemmearbejde. Når du har så meget tid, lav nogle simretter. Så i dag skal vi gennemgå allerførst, hvordan man bare lige simrer igennem. Og ja, som I kan høre, er der også undtagelsestilstand her i køkkenet, fordi at jeg har mine unger hjemme. Bare rolig. Der er styr på det. Nogenlunde. Håndspritten er okay. Vi skal simre. Det allerbedste er, hvis du kan købe en udskæring, som faktisk er lidt grov i det. Du ved, en gammeldags oksesteg. Altså, jo billigere det er, det næsten jo bedre er det. Og problemet er, hvis der ikke er noget fedt og noget bindevæv i, så ender du med, at det bare bliver tørt. Men vi vælger at lave sådan nogle grove stykker. Lad være med at lave dem for små. Jeg snydt lidt. Skrællede nogle gulerødder. Ikke for godt, men det er økologisk, og vi siger, at det er okay. Her, der skal du bruge det, du har. En af de der vigtigste ting til sådan noget her, det er nogle løg. De bliver alligevel kogt næsten ud, dem her. Så bare skær dem i kvarte. Og så har jeg jo en forkærlighed for fennikel, og det giver sådan lidt lakridssmag. Og lige her, der kommer jeg rigtig meget i, men det er fordi, så får det lidt retten også lidt fyldt. Den kommer i, efter vi har braseret måske en time. Noget timian og nogle laurbærblade. Vi skal lige bruge noget olie. Tak, fordi du holdt behør i afstand. Godt op for varmen, for nu skal jeg bruge noget af det her af. Så den skal bare have, hvordan siger man det pænt? En over nakken. Lad mig røre for meget i det nu. Det skal også have noget væske i. Og så kører den old school med en gang rødvin, hvis I kan se mig. Det er jo hyggetider, så lidt til gryden, lidt til kokken. Du kan også bare bruge rent fond for eksempel, eller noget bouillon. I bund og grund, så er der så meget smag i det her, så du vil også bare kunne bruge vand. Det skal være ordentligt brunet af. Det er det her, der er målet, fordi det er det, der giver smag. Så nu kommer jeg løgene og gulerødder i, men når løgene er ved at være stegt af, så får den vin. Og jeg tror lige, jeg giver den lidt vand også. Altså jeg synes, det skal sådan næsten dække. Men så skal jeg bare lige skrue set ned, og så skal den bare lige stå blop, blop, blop. Nu begynder der at komme bobler. Lige så stille. Vi skal lige have det skummet af. Der er jo noget urenheder ved det her kød. Tager vi en ske og fjerner det skum, der ligger så op på toppen. Du vil aldrig kunne få det hele med, men prøv så godt du kan. Det er jo bare sådan lidt fedtede urenheder, så væk med det. Ej, kommer der nogen? Ej, Alfred. Bouquet garni. Putter bare lidt laurbærblad i. Hele peberkorn i. Så kan man også se den. Hej Jens. Hej, du er fejl. Nå. Nu er vi her. Læg låg på, så du egentlig holder på noget af væsken. Nu kan du sætte den over på blusset. Mellem til lav varme faktisk. Eller jeg vælger bare at sætte den ind i ovnen. Den er 150 grader. Og i første omgang giver den en time, så kommer vi fennikel ved. Og det her, det kunne jo sådan set også være kartofler. Det kunne også være bønner eller hvad nu ellers, der skal have noget tid sammen med. Kødet er jo ikke mørt endnu, men det er tæt på. Så det er også med at lige at mærke løbende på, hvad er situationen her. Det er bare den der duft, der kommer ud i ansigtet på en, lige så snart man åbner. Altså hvis man er i tvivl om kødet er mørt, så kan man bare lige gøre sådan her. Det er færdigt, men det er sådan lidt suppeagtigt. Det vil klæde den, hvis man lige jævner den en lille bitte smule. Og jeg tror, jeg gør det med mig senere. Altså det her. Så jeg bringer lige så stille det her kog. Så kommer jeg faktisk en lille smule i ad gangen. Det bliver sådan lidt mælkehvidt, og det er jo stivelsen. Du kan lige stå og simre lige 5-7 minutter, så du er sikker på, at den der smag af stivelse forsvinder. Nu er vi jo så enige om, at vi har konsistensen på sovsen, men vi mangler lige det sidste smag. Salt. Hvis du giver den noget frisk peber nu, noget frisk færnet peber, så gør det også lige, at den lige lever lidt op. Det her det er bare eddike. Og så er det bare en personlig favorit, specielt til det her braseret grov sender. Bare lige en spiseskefuld af det. Man skal bruge det, man har. Men egentlig sørg for at smage den til. Åh, jeg glæder mig. Undskyld. Jeg tabte mig lige. Og så er vi klar. Det er praktisk talt ingen arbejde, der bliver til kæmpe stor smag. Mm. Lige med en lille smule persille på toppen. Giv den lidt brød. Så lige en afslapning på oven. Værsgo. Spis det med kartoffelmos, spis det med brød, spis det med ris. Spis det ligesom du har lyst til. Ja, du bliver bare glad af det her. Så for at drikke et glas vin til, så kan det være, du holder dig nogenlunde fornuftige i de her forfærdelige tider, hvor vi skal være indenfor. Hele hylden er glad, og vi har ikke tæsket nogen børn endnu, så det er jo helt fantastisk. Ej, vi kunne aldrig finde på at slå dem.
Bare rolig.